Hej, Grosen Fris fra Online Partners, og velkommen til vores SEO-brevkasse. Vinderen denne her gang, det er Heine Åen Hansen, og han stiller følgende spørgsmål. Hejsa. Kan du follow links skade hjemmesiden, der linker? Jeg tænker ikke på kommentar i blogs, men f.eks. links til partnere på ens hjemmeside findes der en god seo -grund til at lave disse links til nofollow? Det er et rigtig godt spørgsmål, og svaret det er, at nej, det kan aldrig nogensinde skade at lave en yderst relevant side på sit website, hvor man linker ud til, til samarbejdspartnere. Eksempelvis en producent af maling, her det være yderst relevant at lave en side eller flere sider på, på malerproducentens hjemmeside, hvor man linker ud til alle de forskellige forhandlere, som måtte findes rundt omkring i landet. Hvornår bør man bruge NoFollow på sit website? Og øh, der er to eksempler, jeg vil komme med her. Det første er, hvis man har et website, hvorfra man sælger annoncer. Hvis en annoncør så har mulighed for at købe sig til en type annoncer, der figurerer som rent billede eller tekstlinks, øh, så skal man huske at få sat NoFollow på dem, så man overfor Google tydeligt signalerer, at der er ingen, der har mulighed for at købe sig til links, som kan ikke bare sende en bruger videre, men som også kan sende både intern page-rank og en god ankertekst videre til annoncøren, for det er nemlig imod Googles retningslinjer. Det andet er, hvis man har et website, hvor der er nogle indgange, hvor brugere udefra kan komme med indhold, og hvor der kan være links i det indhold, og det vil sige, så er der også åbent op for, at spammere kan både manuelt eller med automatiserede systemer fylde ens website op med en masse spam, og hvor der også er spamlinks i. Det kan eksempelvis være som det bliver nævnt i spørgsmålet, at der er en blog med kommentarspor. Der kan man jo risikere at komme spam ind. Det kan også være et forum, hvor der er typisk at der er masser af brugere der stiller spørgsmål og der er andre der svarer, men der er jeg også åbent op for at spammer kan komme ind med dårligt indhold og dårlige links. Og man vil selvfølgelig gøre alt hvad man kan for at filtrere spam fra på forhånd, men er der noget der slipper igennem? så sikrer man sig imod, at de udgående links, man har, kan skade en ved altid at have nofollow på sådan nogle links. Her til sidst vil jeg lige nævne, at man jo desværre stadigvæk ser, at der er websites, der anvender nofollow på interne links. Og det er min klare anbefaling, at man ikke anvender nofollow på interne links overhovedet. Årsagen det er, at dengang nofollow blev introduceret af Google, jamen, der kunne man bruge det til at styre, hvor meget PageRank bliver der sendt fra øh, de forskellige links, fordi de links, der er jo nofollow på, jamen, de sendte jo ikke PageRank videre. Og øh, her er et eksempel på en side. Den har en PageRank på 10, det er ikke Toolbar-PageRank, jeg taler om her, men rigtig PageRank. Og øh, der er fem follow-links på siden, der er fem nofollow-links. Og så kunne man jo så styre, at det kun var de her fem, som sendte PageRank videre. Og det betyder jo så, at jeg havde en PageRank på 10, så dividerer jeg med 5 follow-links, det betyder, at hver af de her follow-links en intern page-rank på 2 videre. Så lavede Google øh, om på NoFollow, sådan at til det både var follow-links og NoFollow-links, der skulle med i beregningen. Så er der ikke kun 5 links her, men 10 links. Og så ændrer jeg regnskabet, sådan at til at hver link ikke sender en page-rank på 2 videre, men sender en page-rank på 1 videre. Men man skal jo lige lægge mærke til her, at det er stadigvæk kun de fem follow links, der sender PageRank videre. Det gør de fem hernede ikke, og det vil jo så sige, at man har egentlig en PageRank på 10, men man sender kun fem videre. Så det vil sige, at man har smidt de andre fem lige i skraldspanden. Så hejne, Åen Hansen, jeg håber, du har fået fyldestgørende svar på de spørgsmål. Og derudover, så er der altså også en online partnerskab på vej til dig. Hvis du godt kunne tænke dig at deltage i konkurrencen om at få et SEO-spørgsmål besvaret, og vinde en online onlinepartnerskop, så gør du det ved at gå ind på vores hjemmeside, som du finder på www.onlinepartners.dk-blog. Derinde vil der være et link ind til vores seo Tak fordi du så med.